behøver da ikke skrige sådan op. Jo, for hun skriver selv, hun har fundet nogen, der gerne vil have mig. Hvad for nogen? Hvor er Julie hen? På ferie hos sin onkel på Bornholm. Og her står der nogle mennesker, der gerne vil have et feriebarn. Lige ved siden af. Ja, hvis de vil have et feriebarn, der er lidt ved siden af, så er det i hvert fald dig. Må jeg se, hvad der står? Kære Sonja, jeg har det godt, og der er en fiskerkone, der gerne vil have dig. Hun sagde selv, at hun godt havde plads til et feriebarn, så du kan bare komme. Julie. Det er skønt, ikke? Ved du, hvor Julie bor derovre? Det står bag på konvolutten. Julie Nørregade Gudhjem. Hende finder du aldrig. Jo, for hun sagde selv, at det var en lille bit by. Hvad siger din mor? Hun har også dame for søn. Hun har ikke set brevet endnu. Tror du ikke, du skal vente med at råbe op om den ferieplads? Du kan ikke regne med Julie, og det koster også penge at sende sådan en unge til Bornholm. Jeg har selv 13 kroner, mor skylder mig. Ja, den er god med dig. Hvis det hele går i orden, så kommer jeg over på en 10'er hos mig. Den er mægtig, fru Bager. Det tager ikke, Renat. Hej, Annette. Hej. Julie har fundet nogle mennesker, som gerne vil have mig over i sommerferien. Hvor henne? På Bornholm. Der er en fisker og hans kone, som er helt syg for at få en lille pige over i ferie. Og så sagde Julie, at hun kendte mig, og jeg gerne ville komme. Skal du så med ud og fiske? Selvfølgelig. Hvad med Heidi og Bjarne? Bjarne skal på Svagebandskoloni, fordi han har bronkitis. Og Heidi skal til Frelserens her. Hej Tom. Vi skal på ferie på Bornholm. Du kan sagtens. Vi var på Bornholm sidste år. Er det skønt? Er det tosset, man springer i vandet op på klipperne? Drukner man så ikke? Jo, hvis man ikke kan svømme. Jeg skal ikke have noget af at springe ud fra klipperne af. Hvornår skal du egentlig rejse? I morgen måske. Har du penge til billetten? Nej, men det får jeg garantrise. Okay. Mor og Frede eller en eller anden. Skal I også på ferie? Jeg skal ned til min farmor i 14 dage. Og jeg skal over til Jylland. Vi kan sagtens. Det kan godt være, at mor slækker penge til billetten. Hej med jer. Farvel. Mor! Hvad er der nu? Hvor er du flot i håret. Jeg har fået brev fra Julie. Har hun det godt? Ja, for hun har fundet nogen, som jeg må bo hos i sommer. Læs selv brevet. Hvad er det for noget sludder? Gud, det ville jo være skønt for dig. Nej, det kan ikke lade sig gøre. Det har jeg slet ikke råd til. Skulle du både have penge til tøj og til lommepenge. Det er dyrt at rejse til Bornholm. Du skylder mig selv 13 kroner. Ved du nu hvad, Sonja? Du ved godt, at Bjarne skal på Svagebørnskoloni. Han er nødt til at have noget tøj, og det har Heidi også, hvis hun skal med Frelsens her. Jeg vil hellere med Sonja. Sluder, de er så flinke i Frelsens her. Hvad hvis nu Heidi er ked af, at jeg skal væk fra os? Det må Heidi snart være stor nok til. Hun er godt af at komme på landet. Det er jeg også. Jeg behøver ikke nyt tøj, og jeg er ravnende ligeglad, for jeg kan også altid låne Julie. Du kan ikke tage over til fremmede mennesker i de gamle klude. Og du sagde det selv forleden dag, at jeg ikke behøver nyt tøj, fordi det gamle var så yndigt. Kom ikke til at rejse, ja, det koster det hvide øjne at rejse til Bornholm. Kan vi ikke låne Frede? Og nu op, Sonja. Frede har lige købt butik, det ved du da godt. Så låner jeg selv penge. Vil du have fiskefrikadelle? Hvad vil lånesteg? Der er fiskefrikadelle og kødpølse. Kødpølse med marmelade. Gud, hvem er det, der ringer? Sikkert bord. Sonja, pak lige lidt sammen, ikke? Gud, er det dig, Frede? Dag, smukke. Dag. Hvad laver I? Og vi spiser frokost. Gud, nu kommer Frede. Skynd dig at være ude, Heidi. Ja, tak skal du have. Dag, Sonja. Er det dig, jeg er sommerferie? Nø. Sonja, lad nu være at være så sur altid. Jeg er ikke en skid sur. Det er bare fordi Julie lige har skrevet for Bornholm, og hun har fundet nogle mennesker, som gerne vil have mig over i sommer. Og så siger mor, at jeg ikke må. Det er noget vrøvl, Frede. Du ved godt, at jeg skal have Bjarne på koloni, ikke? Og jeg prøver at få Heidi ind i Frelsens her. Men hvis jeg også skal sende Sonja, så ved jeg virkelig ikke. Det kan da ikke koste alverden at sende Sonja på Bornholm. Nej, for mor skylder mig 13 kroner. For hver har lånt mig en 10. Sonja! Det er da rigtigt. Jeg skal nok sende pengene til billetten. Kom ned i min butik i morgen.
Du er skøn, Frede. Nej, altså Frede. Du sagde lige i går, at du havde brugt dine sidste penge til at købe et telt for. Det skal du ikke tage dig af, Smukke. Jeg skal nok skaffe den billet. Så ordner du rejsen, ikke? Nå, jeg må løbe nu. Jeg skal være nede på gasopsvangen 2 minutter. Hold. Ja, altså Sonja, nu skal Frede igen skaffe penge, bare fordi du altid skal tække. Ja. Men jeg vil sgu på Bornholm. Der er altid nogen, der inviterer mig på ferie. Det er godt med dig. Du vil nok synes, det er rædselsfuldt. Der er ikke andet køer, grise og sil. Jeg tror, jeg vil dø ude på landet. Det er bare fordi, du er så gammel. Jeg kan sgu godt undvære at gå her hjemme i gaden og kede mig. Ved du, hvornår mor sidst var i vandet? Næh. Det var den sommer, før du blev født. Der var far og mig på Falster i 2 dage. Mor havde vinrød badedragt på. Hvad er vinrød for noget? Det kan jeg ikke forklare dig. Løb du ikke lige efter et pund med dister og lagde kødpølse? Ja. Og 10 grønne. Og stik så lige ned til damefrisøren med de 17 kroner, jeg skylder hende, ikke? Når du har råd til 17 kroner til damefrisøren og 10 stykker cigaretter, hvorfor så har jeg ikke råd til en billet til Bornholm? Altså ved at være så fræk, Sonja. Mor har så mange bekymringer. Stik så af med det. Ja. Værsgod. Må jeg bede om 6 kroner og 30 øre? Værsgo. Jeg Tak. har lige fået et brev fra Julie. Jeg må gerne komme over til hende. Læs selv. Af for søren. Du kan sagtens, hva'? Ja, vi har bare ikke råd. Nå, der er der ikke nogen penge i sparekrisen, så står det. Det var 13 kroner, som mor skylder mig. Så skal du sørge have med disterpølsen gratis. Så kan du købe røget sild for pengene. Jamen, tak skal de have, afslagter. Kommer du ned og ser mig sejle? Hvornår? Det ved jeg ikke endnu. Ja, så ved jeg sørger ikke. Men ellers god fornøjelse, Sonja. Tak i lige måde. Sonja! Du må godt låne min baderække. Jeg skal på ferie midt inde i Jylland. Den er mægtig. Jeg har sgu aldrig før været rigtig i vandet. Kom med op til Martha. Okay. Dag, Martha. Skal jeg rende i byen? Nej tak, ikke i dag. Skal jeg ellers købe noget? Nej tak, jeg har hvad jeg skal bruge. Det var for Julie skrev, at jeg gerne må komme over på Bornholm. Men vi har ingen penge, så vil jeg skynde mig at skrive nogen sammen. Nå. Så lige et øjeblik. Se, her er nogle småpenge, du kan få. Så kan du altid løbe i byen, når du kommer hjem. Tak, Martha. Du er en solstråle. Farvel så længe. Farvel og rigtig god ferie. Sonja! Værsgo. Nå, hvad siger du så? Hvad er det for noget? Ja, jeg kørte ned til Bornholmerbåden og købte en billet. Det er en køje, så kan det sove hele vejen derovre. I er altså fred, så skal jeg rejse. Hvornår? I aften kl. 11:30. Annette, jeg skal rejse i aften. I er altså, du er en perle, Fred. Hvad tror du, mor siger? Det ved jeg da ikke. Du må hellere tage hjem til hende og se at få hende til at pakke en kuffert med det samme. Den er mægtig. Kommer du og ser mig sejle? Det er klart. Jeg kører ned til Bornholmerbåden med jer alle sammen. Stik sig. Dag, Hilmer. Det ser godt ud. Det er hele herligheden her. Ja, det er det. Jeg er sgu meget spændt på det. Ja, der bliver noget at lave. Ja. Der er ikke tid til at holde sommerferie, så hva'? Der skal nogle penge i kassen jo. Ja. Så det kommer der nok godt.
billet til Bornholm i aften. Du må ikke være rigtig klog, hvad er det, du slæber på? Jo, jeg mødte fru Olsen, og hun gav mig denne her som kjole, som var for lille til en største pige, og 2 kroner. Og slagteren gav mig medisterpølsen gratis, så jeg selv kunne beholde 6 kroner og 30. Og Martha gav mig alle de her penge. Og så stak fru Bager mig en 10'er. Og så mangler jeg bare de 13 kroner, du huggede for min sparegrys. Du skal nok få de 13 kroner, men du kan da vente. Nej, for jeg skal rejse i aften. Hvad siger du? Ja, Fred har købt en billet til i aften. Færre bevares. Det kan slet ikke lade sig gøre. Der er slet ingen rene underbukser, og dine sommerkjoler ser farlige ud. Jeg låner nogle mod Jules. Jamen, hvad tror de ikke om mor? Du har hverken shorts eller badedragt. Giv mig det. Jeg skal nok selv pakke. Har du en kuffert? Ja, mor har en lille kuffert. Jeg vil med Sonja. Det kan du ikke komme. Nej, sikke et rod. Det var Frede, han blander sig snart i alting. Så din pæne kjole på og dine nye sko. Okay. Mor kan altid sende, hvis der er noget, du mangler. Husk at sige til den kone, du skal bo hos, og mor ikke kunne nå at vaske dine cowboybukser. Okay. Gud, hvor er de beskidte. Må jeg gerne komme med Sonja? Hold nu munden, Heidi. Du ikke at trøste Bjarne. Mor har nok at gøre. Må jeg låne din toilettaske? Til hvad? Til min tandbørste og sæbe og sådan noget. Gud, jeg tandbørste. Ja, du kan låne mors. Jeg lægger den her i hjørnet. Der er sikkert masser af sæbe på Bornholm. Har dine røjser? De klemmer. Sikke noget vrøvl. Du skal jo bare have dem på, hvis det regner et lille øjeblik. Dag, Smukke. Dag. Dag, Sonja. Dag. Nå, har I pakket? Gud, altså det var sørme en overraskelse, Frede. Du er helt fantastisk. Tænk sådan lige på et øjeblik, det er alt for galt. Jeg har 25 kroner og 76 øre, og så får jeg 13 kroner af mor. Jamen, det er jo lige 38,76. Så får du en 10 af mig. Så har du næsten 50 kroner. Du er ikke rigtig klog, Frede. Jamen, det er da skønt, at Sonja har nogle skillinger. Du må hellere få hende ombord i god tid. Jeg bestiller ikke andet end at pakke. Pas nu godt på dit tøj, ikke Sonja? Husk at skrive til mor. Jeg håber, det er nogle rare mennesker, der inviterer hende over. Jamen, har det ikke skrevet til dig nogen? Nej, altså, det var Julie, der skrev et brev til Sonja nu til morgen, og der var nogle mennesker, der var helt vilde med at få Sonja over som feriebarn. Og så tænkte jeg altså, når Bjarne skal på koloni og Heidi måske skal ind i Frelsens her, så vil det være skønt med Sonja. Nå, er vi ved at være klar? Jeg lige om et sekund, Frede. Det sørger mig ikke let at indstille sig på tingene så lynhurtigt nu til dags. Hvor det bare ja. Sonja skal rejse. Nu her om en time. Får du godt følge med ned til damperen? Det må du spørge Frede om. Lad dem bare komme ned og vinke. Det er sgu da skægt. Jamen altså, hvad med Bjarne og Heidi? Ja, blæs værd med dem. Det er da Sonja, der skal ud og rejse. Ja, gud så. Det er mig, der skal på sommerferie. Og I passer ordentligt på Heidi og Bjarne, mens jeg er væk, ikke? Farvel, og rigtig god tur. Farvel. Farvel. Så, Sonja. Farvel, Sonja. Farvel, Sonja. Undskyld. De kan da godt komme først, hvis de vil. De skal ikke med. De skal bare se mig sejle. Nå, men det er da flot med sådan en masse til at vinke farvel, skal jeg love. Det er også første gang, jeg er på sommerferie. Nå. Sonja, gør nu plads for den her. Det var de altså meget undskyld. Ja, ingen årsag er alt for nat her. Gud, må da gerne gå først. Værsgo, vi kan da. Så kan jeg også godt vinke til ham der. Han er helt alene. Sonja, tal ordentligt. Ja. Kan jeg hjælpe dig med noget? Nej, jeg klarer mig overordentligt udmærket alene. Tak skal de ellers have. Ellers tak. Farvel. Farvel, Sonja. Farvel. Farvel, Sonja. Kom så. Farvel. Farvel. Kom så ind i vognen. Farvel.
der igen. Sov du godt? Skønt. Skal jeg bage en af de penge? Nej, tak. Nå du, god ferie. Tak i lige måde. Nå, hvad er det? Er der ikke nogen for at hente dig? Nej, det var for, at vi slet ikke fik noget at skrive. Hvor skal du hen? Til en, der hedder Julie Gudhjem. Gudhjem, der skal jeg også til, så kan du da cykle med mig. Er der langt? Og en 24 kilometer, men vi kan jo tage den med ro. Den er mægtig. Hvad skal de bruge alle de stænger til? Jo, jeg skal fiske lidt og fange lidt sommerfugl og finde lidt planter. Der er mange sjældne planter på Bornholm, det tror jeg. Skal de i vandet? Nej, det tror jeg nu ikke rigtigt. Det skal jeg heller ikke. Nå, du, kom. Sæt din kuffert her, så kan vi trække, til vi finder den rigtige vej. Har vi nok nuttet? Sikke nogle små huse. Ja, de er meget gamle, de huse. Derfor er det pæne alligevel. Vist så, vist så. Nå, du skal vi stige ombord. Skal jeg hjælpe dig. Kom her. Ja, de er tøjet. Du kan roligt stå af. Er med? Har pænt, hva'? Ja, overordentligt pænt. Vil du have det, Ævle? Ja tak, jeg er skråsulten. Jeg har ikke fået en pind til morgenmad. Og det fik jeg jo på båden, derfor har jeg ikke tænkt på det. Jeg har forresten nogle salmiakker, hvis du vil have. Det ligger her i en eller anden lomme. Jeg har altid salmiakker på mig. Så kan du spise dem, indtil vi når ind til byen. Er vi snart i Gudhjem? Ja, det ligger lige nede bag ved den pynt dernede. Hende om hjørnet? Ja, sådan kan man godt sige det. Skal vi køre videre? Jeg er helt øm i enden. Ja, det er jeg forresten også. Og det var de salmiakker. Sikke en masse. Jeg har aldrig set så mange før. Det er fordi, det er bedre, jo flere man kan have i munden på en gang. Det smager endnu bedre med pebermyntechokolade til. Ja, jeg giver en plade pebermynte, når vi er frem til en flygtbutik. Det vil jeg glæde mig overordentligt meget til. Skal vi tage afsted? Ja.